Hej med jer, og velkommen tilbage til Star Wars The Old Republic. Denne gang har Brandy og jeg valgt at tage en Flashpoint-mission frem for at tage hen til vores næste story-mission på Balmora. Så lad os se, hvad der er i vente i denne her episode. This is Darth Malgus of the Expeditionary Fleet. I bring greetings from the Viragi Sector. You have made unique contributions to our empire. Now I ask you to lend your might to our army, as the Emperor himself summons us to war. I am the Empire's sword. Speak, Malgus. For 3 centuries, our Emperor has held a Jedi Master prisoner, prolonging his life and his torment. The Jedi Master possessed a secret, the location of the Foundry, an ancient space station of untold power. Both the Jedi and his Foundry concern us today. Where does fighting the Republic come into play? The Emperor sought to pry the Foundry's location from the Jedi's mind, but for centuries he resisted. So the Emperor has set him free. Predictably, the Jedi Master fled to his Foundry and brought the Republic Armada with him. He has led us to our prize, if we have the courage to claim it. Releasing the Jedi was a risk. But it may yet pay off. How do we reach our enemy? A fleet of 30 Terminus-class destroyers is gathering. We may meet with Moff Vanir aboard the flagship, where he is coordinating the attack. We will capture the Foundry and slay this Jedi at last, and all the Empire will roar in triumph. Roar. Roar, yes. Okay, so there were Flashpoint introductions. Vi skal ned med vi skal ned her. Du. Det er old green. What? Er det den her? Det ved jeg ikke. Vi trykker på den. This is Viken Space Talk receiving on secure channel. Good. You are few, but you must suffice. Hammer Station was an armored fortress built by the Republic during the war. Its primary weapon was a gravity cannon designed to propel asteroids into planets. The Republic Senate decommissioned it before it saw battle, fearing it would cause indiscriminate damage. But now the battle station has reappeared. Isn't that just fantastic? The Adversar Hegemony is a minor galactic power based on xenophobic expansionism. The Adversec themselves never troubled us before now. But somehow, they've acquired Hammer Station, and begun conquering unaligned systems near our border. They're challenging the Empire. The Adversar Hegemony believes that because we are at peace with the Republic, we will ignore the aggression of other nations. Their conquests are rightfully ours. You will show them their error by boarding and destroying Hammer Station. Suppose I refuse. At last, I will bring war to an enemy. There will be more opportunities to come. While you're aboard, there is one other matter. I would know how Hammer Station was acquired, and whether the Republic was involved. But do not allow yourself to be distracted. The station has a crew complement of 10,000 Adversec, and they shall stand against you. Yes, sir. Kun 10,000. Det er ikke det pæneste skib i verden. Nej, men det er vist meningen, at vi skal snige os ind, så det ligner sådan et mining ship. Jeg tror, det er det, der er meningen. Men det var meget lydløst skib. Det må man sige. Nå, køber du? Du skal nok lige købe sådan en af de der stems, der giver dig et eller andet. Forestil mig, du skal have noget, der giver power. Your level has been shifted to level 70. Okay. Vi buff op. Der var en dude til højre. Ret stor dude. Kill ham der.
Lad os stoppe med ham. Der er faktisk store tal der på min skærm lige nu, men det er som sagt, fordi vi åbenbart har taget en mission, der er level 70. Okay, så vi er blevet Og Lutz. Holy fuck, der er mange her. Det kan godt være, jeg ikke overlever det her. Heal up. Kan du ikke lige sætte den store droid til at snurre rundt? Den der ikke bliver angrebet. Den er brugt. Okay. Så, okay, den anden store droid, den sådan er til at blive. Ramte ham med min AOE, så der ikke. Jeg troede ikke, at han var inde for Ja, lige nu der står han og tanker din dude, så det er fint. Det gør han, men det gør også ondt på. Jamen, jeg tror godt, Vent kan heal ham. Ja, men han er mere fokuseret på mig. I have heals. He's dying. Yes. Han står, han sagde også lige, heal me little shit. heal me please. Nå, sådan en rimelig okay gruppe, den her. Ja. Skal vi bare videre? Ja, vi skal ned den her vej, så skal vi til højre. Vi skal ind til højre der. Hvad med? Ja, lige bag dig. Lad os starte med at rydde den her. Lad os bare tage nok herinde. Ja. Vi sniger Sofie ham der, tror jeg. Ja, så laver vi det. Et eller andet, vi kan trykke på herinde. Yes. Nej, det er noget salvage ting, det kan vi ikke. Jo. Jeg kan ikke trykke på den. Is this the way? This is the way. Yes. Oh, big droid. Husk de der blå ting, der løber rundt på jorden, den kan man heal med. Yes. Are you ready? Ah, ja! Yeah!
Der er ikke særlig meget skade. Den har også bare en 1 million i liv. Tak. Oh, så er der venner. Jeg ved ikke, om du skal slå dem der ihjel. De løber rundt og springer bomber i luften. Nej, de laver bare meget skade, tror jeg. Jeg prøver at ramme dem af UE'en. Jamen, jeg tror, de løber bare rundt og laver bombe. De gør nas, når de springer i luften. Åh, væk! Jamen, problemet er, at de er blevet target nu. Vi skal slå dem ihjel meget hurtigt. Fedt, kom også. Sådan. Au, for satan. Helio. Ja. Fordi Vett gør ikke. Åh, hun står og healer dig. Kill! Ekstra damage, kom så. Så har vi flere venner. Jeg er bare lade med at prøve at angribe dem. Kom nu. It will go boom. I know. Don't blow me up. Warning system locked. Lever stadig. It's dead. Oh yeah. Giv loot. Åh, loot. Laver vi bare nit på det hele, eller grit på det hele? Vi laver bare grit. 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 Holy. Jeg fik en lille item. Ja, jeg har fået en Force Lords Package MK3. Jeg kan godt som lille equipment. Looks very cool. Require artifact equipment og for... Ja, okay, den kan jeg ikke equipte, fordi jeg har ikke... Det er sikkert, fordi jeg ikke er subscriber. Nå. Oh, we have to go, Saki. Yes. Trying to figure this out. Oh, I can put on some very some very intense gear. Nå, det gør vi bagefter. Du kan simpelthen ikke tage item på, fordi du ikke har subscriber. Yes. Det var da fucking nederen. Ja. Oh, pas på her. Holy. Der er noget, der kan springe luften over til venstre der, eller højre hedder det. Ja, men spørgsmålet, vi lige skal vente, til han kommer tæt nok på. Ja, gå lidt tilbage. Og så tror jeg, vi dør. I'm gonna do it now. Okay, han blev frosset, ham der. Så vi angriber kun dem, der ikke er frosset, ikke? Yes. Vi skal sige, at de alle sammen er levende nu. Holy fuck. Når jeg får ham der den store op og så flyve. Ja. Jeg går efter den der længst væk.
Og din kompagne angreb selvfølgelig ham, der var flyve. Hvad er det? Det gik forholdsvis smertefrit. Godt lad. Helt amok med Steve Apple. Yes. Og jeg har ikke taget nogen special ting. Beginners luck. Der står to lurer heroppe. Åh, shit. Nej, de er væk. Selvfølgelig de vender ud. Hvordan der? Det gav bare ikke en skid skade på dem, det der. AOE for the win. Det gør jeg også. Der kommer en dude. Kan du få ham til at flyve? Yes. Kommer jeg lige til at loot midt i det hele. Okay, we have time. Gonna kill. Der kommer en stor dude mere. Ja, jeg skal lige. Jeg kan godt spawn ham lidt. Stunne ham lidt, måske. Hvor lang tid er der på cooldown til den der... Den er hat endnu, så der går noget tid. Han får lige noget force choke også. Ja, det klarer den, tror jeg. Når jeg pusher ham lige tilbage, er du klar til at takke de der... Yes. Det har prøvet at takke ham tilbage der. Nej, der må jeg ikke... Nej, han skal være længere. Så er det. Okay. Det er ikke i orden. Vent lidt. Så er der olie. Let it spill out. Så lad os pull them out of the fire. Ja, yeah, det gjorde din companion så. Ja, det er godt, ja. Nå, hvis jeg takker dig ham den store, så sætter du så kontrol, så sikrer du kontrol 1 på ham til venstre. Ja. Det der er ham du skal angribe, ham med ilden på, med din companion. Men jeg får ham den anden til at flyve. Jeg kan jo bare få ham til at flyve. Ja, den ja, få lige mega dyden til at flyve, og så sæt din companion på ham til venstre, og så angriber jeg ham til højre. Okay, jeg får jeg ved ikke om han gider flyve, men jeg angriber nu. Yes. Det vil han ikke. Jo, jeg bad ham om at flyve, men jeg tror han ja. He doesn't care. Ja, han er også sådan en, hvad hedder det, boss, så det er nok ja. Derfor. Det er fint nok. Jeg tager nok ads først. Let's go.
Wow. Han har et hardcore navn til gengæld. Morgan the Volcano. Yes. Volcano man. You're dead. Grit. Oh. Take all. Grit, grit. Nice. Okay, jeg kan heller ikke. Prøv lige se, hvad der er droppet. Jamen, jeg så godt den der droppede. Ja, den kan jeg heller ikke se på. Den der lille item der? Yes. Trist. I need to subscribe. Åh, oh, du skal lige join min conversation sådan der. Ja, jeg bare ser, fordi jeg trykker på det forkerte. Where did the sound go? Sådan. Oh, we will of course do the evil thing, sabotage the power conduits. Yes. Now they all die. Lol. Are ready to run? We over there? Yes. Jamen lidt. Run. Rally to Section Zero. We fight for our homeland. Yes. Lille droid. Sorry for it, it will die. Hounds of the Empire! All that power, yet you still fear us! Battlelord Krashan! Are you klar? Yes. I am a Battlelord of the Advos Hegemony. You will fall before me. Oh, you out. Will die before us! Jeg har en liv. En million. Han skød ret hårdt. Han var lige ved at dræbe mig. Okay. Jeg ved ikke, hvad han lavede. Your weakness is in your blood. Der kommer venner. Jeg har dem. Au! Jeg smukker det der... Then don't stand in the nade. Så don't stand in the net. Wow. Og hvis min companion dør, så tror jeg, vi begynder at få lidt problemer. Nej, jeg fokuserer kun på ham nu. Han er ved at dø. Nej, okay, jeg er død. Hvad skete der? Det ved jeg ikke, du stod på et eller andet.
Nej, jeg stod ikke på noget. Prøv at se, hvad combat-loggen går. Kan du save ham? Nej, jeg tror ikke, jeg kan holde ham. Irriterende. Your weakness is in your blood. Ja, men jeg prøver. Der er en heal mere over bag ved konsollen. Du har to venner nu. Ah, det kan vi ikke nå. Og irriterende. Jeg så bare ikke, hvad han lavede. Your weakness is in your blood. Der er en heal igen. Der er også en heal på højre side. Der kommer to venner bagved igen. Jeg tror ikke, vi vender mig til om. Der er to heals. Ja, ja, jeg gør, hvad jeg kan. Ja, jamen, jeg siger det bare til dig. Heal op ved konsollen. Om så, han har kun 54.000 liv tilbage. Ah, det giver ham ikke særlig meget skade. Det er du også bare omringet. Okay. Don't tell us. Starter vi helt tilbage? Nej, det gør vi simpelthen ikke. Nej. Men det var heller ikke så godt ved, hun døde så hurtigt. Nej, jeg ved ikke hvad hun lavede. Jeg ved ikke, hvorfor hun døde. Hun stod i noget crap. Jeg er lige i gang med at prøve noget her. Nå, ny companion. Ja, jeg prøver lige at se, om jeg kan... Så er det ham til damage. Jeg ved det ikke. Altså, nu har jeg sat ham til damage. Jeg må prøve at se, om jeg kan heal. Men jeg har kun to heals. Ja, det er fint nok. Og ellers må vi bruge de der kasser der. Og så sørg for at holde øje med din kampagne. Jeg skal også lige sørge for at holde øje med mig selv. Jeg fik godt nok hurtig damage den her gang. Jeg ved ikke om det er fordi at Godt, er du klar? Jeg er klar. I am a battle lord of the Atmos hegemony. You will fall before me. Min kampagne er allerede død. Okay, fair nok. Den her vinder vi ikke, tror jeg. Når han laver det der, det gør ondt. Et. Pas på med at stå bag ham, så du ikke bliver skubbet over. Det gjorde jeg før, men... Det er bare instant death. Your weakness is in your blood. Oh, der var jeg lige ved at løbe ham. Kom så, dø din satan. Don't target me. Sådan, fucking dø. Åh, han var godt nok også irriterende. Han var godt nok også irriterende da. Det må man sige. Hold da op, jeg var også... Prøv at se mit liv. Yes. Nå, men super. Jeg fik nyt gear, jeg kan bruge. Recommend immediate evacuation. What? Oh yes. Where are we going? Oh, yeah. Run. Just what the doctor ordered.
Lord Malgus, Hammer Station has been destroyed. I have seen the reports. You faced formidable opposition. The Supreme War Master of the Adversar Hegemony has offered his life in reparation for his people's misdeeds. The Adversec will never again pose a threat. We should make them join us. Destroy their planets, and I guarantee they won't rise again. Potential tools need not be destroyed, but it is under consideration. You may also wish to hear that intelligence has decrypted the station's data. We know how the Adversar Hegemony obtained a Republic superweapon. Neste ahoje hatal al ala sonak uraban. Let's make them in white dwarf as in sudden sword. It was Republic incompetence, not malice, that resulted in the Adversec's rise to power. There is a lesson in that. The lesson is that when the next war comes, the Republic doesn't stand a chance. So long as our own strength is true, you may return to your duties, but know that you have done well. You may be called upon again. Yes, my lord. Det var alt for nu, folkens. Jeg håber, I nød den her flashpoint. Det var en lille ekstrem mission, og det tog os godt nok nogle forsøg at gennemføre den, når vi har en ven, der godt vil pose sammen med os herover på min højre side. Husk, I kan se mange flere Let's Plays her på kanalen ved blot at klikke på nogle af de videoer, der er her på skærmen. Der er kun tilbage for mit vedkommende at sige tak, fordi I så med. Til vi ses igen. Hej hej.